Hej derude. Jeg har fået et par henvendelser omkring, hvordan at det her med at gro mikrogrøntsager, hvordan er det egentlig, det ser ud. Og det vil jeg rigtig gerne vise jer, så jeg laver en lille videoserie nu, hvor jeg tager igennem alt lige fra udstyr, man skal bruge, til at groningsprocessen er optimal, til hvad er det egentlig for et medium, som mikrogrøntsager elsker at gro i, hvordan er det, man forbereder det, og hvordan er det, at man undervejs skal vande sine mikrogrøntsager. Og hvad er det for nogle forskellige krav, som de forskellige sorter har brug for. Og det vil jeg rigtig gerne tage igennem, så kig endelig med. Så det, der jo karakteriserer mikrogrøntsager i forhold til så mange andre måder at kultivere planter og grøntsager på derhjemme i det hele taget, er, at det er jo super simpelt. Det er jo det, der er hele tankegangen og filosofien bag. Det er, at det at gro grøntsager ikke skal være en langvarig, super krævende proces, hvor man skal vande flere gange om ugen, hvis ikke dagligt, for nogle typer planter, som er meget tørstige i forhold til andre. Og det kræver heller ikke så meget plads for at få et relativt stort udbytte. Jeg plejer på en bakke som den her, som er en 50 gange 25 cm, der plejer jeg at høste ca. 300 grams ærteskud. Og det er jo ret meget og kan dække til en lille familie, hvis man ikke taler kaniner og gnavere. Hvis man har et par af dem, så i hvert fald til en helt uges forbrug af grøntsager. Og de kan jo gro relativt simpelt. Man har dem stående i en vindueskarm, så de får noget naturligt lys, hvis ikke man vælger at gro med LED-lys, som jeg selv gør, for at få en hurtigere og en optimal og lige vækst også. Jeg har jo nogen, som stiller nogle krav til, hvordan det skal se ud, når de nu engang modtager det, så det vil jeg jo gerne leve op til. Men hvis man ikke har nogen kunder og opfylde behov for dem, så kan det jo være relativt nemt derude. Men som I kan se her, så i den her 50x25 bakke, der har vi først og fremmest en bakke øverst, som har nogle huller. Og det er simpelthen den bakke, som man lægger sit kokosmuld nede i, og efterfølgende frøene ovenpå. Og under den, der har vi det, vi kalder en vandingsbakke, hvor rødderne, som går igennem hullerne fra såbakken, de ligesom trækker igennem og på den måde suger vand til sig, så de kan gro. Og det er ikke alle, som vælger at gro i de store størrelse bakker. Det gør jeg jo, fordi at jeg skal producere ret meget. Men de her små her, de grønne, som også er dem, jeg startede med, før at gnavergrønt blev til virkelighed, jamen de er 32 x 24 cm og fungerer på samme måde med en såbakke med nogle huller og en vandingsbakke, som så mikrogrøntsagerne kan suge vand op til sig fra. Og det er lidt af de forskellige muligheder, som jeg i hvert fald vil råde nogen til, hvis man gerne vil i gang med at gro mikrogrøntsager, at man bruger nogle af de små til at starte med, og så på den måde finder ud af, om det er noget for en. Hvis man slet ikke vil ud i noget af det her komplicerede her, så kan man jo spørge, jamen, skal jeg egentlig bruge det her udstyr? På den ene side ja, fordi du får en optimal vækst. Det vil jeg aldrig nogensinde sige ikke er tilfældet, for ellers så vil jeg jo ikke gro det på den måde her, men der er helt klart nogle ting og nogle forudsætninger for de forskellige typer frø, som gør, at de gror allerbedst, hvis de får lov til at trænge rødderne ned og suge vand op til sig, lige så vel som en tomatplante eksempelvis i en kapillærkasse kan gøre. Men jeg har altså også benyttet mig af lidt forskellige hjemmelavede muligheder, som en kagebakke her, som er cirka samme størrelse, en 30 x 25 cm, og har groet mikrogrøntsager med succes her også, så det kan sagtens lade sig gøre. Det er sådan set, hvordan man har lyst til at komme i gang. Det vil jeg ikke være herre over. men det er altså sådan her udstyr, det ser ud. Og så har vi også nogle lidt mindre bakker her, som er aflang i det, og som også kan bruges lige så vel som de her, til mange af de samme typer mikrogrøntsager. Det er sådan lidt en smagssag, hvor meget plads man vælger at bruge på projektet. Og ja, men det er altså også en mulighed. Den er sådan cirka en 30 x 7-8 cm. Og hvordan er det så lige, det foregår, det her med at vande sine mikrogrøntsager? Jamen,
Som nævnt, så har bakkerne jo en vandingsbakke, som man kan fylde op med vand, og så kan rødderne selv suge vand til sig. Det er dog ikke alle mikrogrøntsager, der udvikler de helt lange rødder, som så kan gå ned og suge vandet op til sig. Så for at man kan vande dem stadigvæk optimalt, så vælger jeg at bruge en lille sprayflaske, som fungerer med tryk. Så efter man ligesom har pumpet et par gange, så kan man spraye og ikke sprøjte. Og der er ret stor forskel på de to, fordi en sprøjtemetode vælger at sprøjte ned i spiren, og kan desværre bukke den ned eller give den nogle forhold, som ikke er særlig optimale. Hvor en spray jo er super behagelig for den, og kommer ud på en måde, som ikke er til skade for planterne. Så det er klart at anbefale på sådan en her. Generelt set så er mikrogrøntsager ikke særlig glade for at gro i jord, fordi de er alt for indholdsrige på forskellige typer af mikroorganismer og næring, som er for stærke til dem og til deres temperament. Så det, de i stedet gerne vil gro i, det er kokosmuld. Kokosmuld er et helt fantastisk gromedie, som holder godt på vand, og som samtidig ikke er overfyldt med forskellige typer gødning og næring, som jord, man eksempelvis køber nede i supermarkedet eller hos Plantorama eller lignende kan være. Og der køber jeg sådan nogle her, som vejer 5 kilo. Og det, der er smart ved kokosmuld, er, at når man fylder det med vand, ned i en skål eksempelvis og tilfører vand, jamen så udvider det sig. Så faktisk de her 5 kilo her, de bliver til hele 70 liter kokosmuld. Jeg har allerede en åbnet pose, så derfor vil jeg vise jer, efter jeg har fyldt det her med lidt vand, hvordan det egentlig ser ud. Så kom med mig en gang. Så det er altså en super simpel proces. Man fylder skålen med sit kokosmuld, og det har jeg så gjort her fra den pose, der allerede var åben. Så hælder man sådan set vand i. Men nu har vi ikke så meget, så vi skal helst ikke overfylde det. Og så lader vi det egentlig bare suge alt vandet ind i sig nu. Så kan man lige håndmassere det en lille smule for at sikre sig, at vandet når helt ind i midten. Det er nogle relativt tynde stykker, jeg har lagt her, så det er ikke en særlig stor udfordring. Men så kan I se, så har vi altså kokosmuld klar til at blive brugt, til at blive fyldt i bakkerne. Og det har altså taget 60 sekunder, ikke engang, at få omdannet det fra komprimerede tørre stykker til klar kokosmuld, som skal bruges til at gro mikrogrøntsager med.